Programmet bliver sponsoreret af Kashmir. Og jeg hedder Ib. Det er min plan. Rigtig mange, ikke? Der er sådan et par 100, et par 200, et par 300, et par 400, et par 500. Men Ib, vent lige. Det er jo alle sammen 100 kronesedler. Ja, det er det. Er det ikke færdigt? Ups. Ib. Hej lille Ib. Man kan også studere dem til de fattige. Men det er ikke, fordi de fattige, det er bare... De fattige, det er bare dogne svin. De kan ikke finde ud af noget. Ja, man kan købe alle mulige ting. Alle mulige ting, siger jeg. Man kan købe limousiner, man kan tage på tanken. Man kan smadre vaser og købe nogle nye. Man kan købe en brændeovn. Man kan købe et bord. Man kan købe en slikkepind. Man kan købe en iMac. Man kan købe verdens største spand. Man kan købe en guldporcelænknap. Man kan købe en iPhone. Man kan købe en blomst. Man kan købe et hus. Man kan købe hele jorden for 500 kroner. Man kan købe et par sko. Man kan købe nogle store handsker. Man kan købe nogle planter. Man kan købe en postkasse. Man kan købe en kasse. Man kan købe en kuffert. Man kan købe en gris. Man kan købe et tæppe. Man kan købe en dør. Man kan købe en vifte. Men jeg har ikke brug for nogen vifte. Jeg kan bare bruge mine penge. Hey Ib. Det er jo falske penge, mand. Nej, jeg skal lige på toilet. Det er skide ulovligt. Hey Ib, kom her, din lille. Programmet blev sponsoreret af Kashmir. I dag er det Kashmirs fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Something. Ingen er der mig. Slikkepind.